Så er vi kommet ud på altanen, og herude der er altanen jo ved at være godt angrebet af mos og alger. Og man kan se her på det her bræt, som vi har her, det er sådan et Mazaronduba-bræt. Og sådan har udgangspunktet jo været fra starten af, da det blev født. Og hernede kan man så se resultatet efter en sommer og den almindelige brug herude. Og lige nu er vi også på nordsiden af bygningen, hvor det her det er slemt. Det skal vi have renset af. Det er ret simpelt. Det skal bare vaskes af med lidt knofedt. Og man kan altså godt oliebehandle det her. Men jeg tror ikke rigtig, det er nødvendigt, fordi det er simpelthen så tæt og tungt, det her træ, så olie trænger ikke ned i det. Det kan være på sigt, at man skal gøre det, men det er jo forholdsvis nyt. Og der kan man altså få terrassebrædderen til at blive ret meget som ny. Det her på vinduerne her, det er teaktræ. Og det er lidt anderledes, men det har den funktion, at det er fyldt med olie. Altså det er også meget, meget hårdt træ. Og det er det samme. Afrensning her. Det er bare almindelig sæbevand. Faktisk er det her sæbevand fra, man vil bruge til at pudse sine vinduer. Og så lidt skal der til for at få det tilbage til almindelig. Det her træ kan godt stå lige og koge lidt op, når det bliver vådt på den måde. Men det her teaktræ ikke, der sker ikke det store ved det. Det bliver lidt sølvgråt her, og det skal det fortsat blive. Man skal ikke begynde at oliere på vinduerne her. Det er noget, man beslutter sig for i ejerforeningen, hvordan patina skal fremstå på det her. Men på de her brædder her, der kan man sagtens. Og man kan også godt oliere, men det giver ikke rigtig mening, fordi træet er så tæt, som det er. Vinduerne her, hvis man pudser dem ofte, så får man tit sæbe ned på her, og det vil gøre, at mossen den ikke sætter sig fast på det. I den daglige, sådan her i løbet af sommeren, der kan man også lige tage sit sæbevand, når man pudser vinduerne, ud over brædderne med det, og det kan ikke lide sæbe, så mossen og alger, det forsvinder altså.